Alle danske barn klipper snøkrystaller til jul, akkurat som norske barn. Men i Danmark så klipper man også noget, som hedder gækkebrev til påske. Og det vil jo sige, at jeg som dansk jentunge, så klippede jeg 2 gange i året. Men da jeg var 16 år, så var jeg for første gang i Tivoli i København. Og der så jeg en mand, som sat og klippede noget, som ikke var snøkrystaller, og det var ikke gækkebrev. Det var et lille kunstværk i papiret. Og der blev jeg så fascineret, at jeg gik ret hjem, og så rappede jeg min mammas broderisaks, den her. Og siden den dagen, så har jeg næsten klippet hver dag. Når jeg lægger mig om kvelden, så får jeg ligesom sådan billeder, som kommer ind i hovedet mit. Og siden et papirklip skal jo hænge sammen i et stykke papir, det er jo det, som er magien med et papirklip, så må jeg finde ud af, hvilke partier af papiret skal jeg klippe bort, og hvilke skal jeg lade stå igen. Og det der vældig fine netværket af papirbiter, dem memorerer jeg. Så jeg memorerer om og om igen, hvordan jeg skal klippe værket. Og når jeg har det helt færdigt op i hovedet, så tager jeg papiret og lager støttelinjer, og så klipper jeg. Jeg har klippet mye fejl op igennem årene, men jeg klipper ikke fejl længere. Når jeg kommer til selve udklippingsprocessen, så begynder jeg at digte op historier om de forskellige ting, jeg er i gang med at serigrafere. Og når så papirklippet er helt færdigt, så er historien også færdig. Det kan være alt muligt forskelligt, men det er det, som er så morsomt med papirklip, at man samtidig kan sidde og digte, fordi alt med papirklip går jo vældig langsomt. Det er jo virkelig slow art. Og der får man god tid til at sidde og digte, samtidig med, at man jobber med saksen. Alle klippene monteres mellem glasplader for at bevare det der florlette indtryk, men også fordi, at et serigrafisk værk har jo en ekstra dimension i og med, at det danner skygget. Så for at skabe denne stemning, når man går ind i udstillingen min, så er alle papirklippene monteret mellem glasplader og hænger frit ned fra taket, slik at man kan gå ind igennem udstillingen næsten som igennem en skog. For man kan jo se papirklippene fra begge sider. Helt fra gammel dag så hed Britannia Hotel Den Hvide Svane. Og her står Den Hvide Svane og kigger ned på sit nyeste koncept 1897, og Britannia fejrer med brask og bram. Bygget er flankeret af roser, og det er fordi det er en cadeau til alle de ansatte på Britannia Hotel, fordi det er jo dem, som gør hotellet til det, de er. Så hele klippet det er indrammet af en bord, hvor aller yderste ornament er et citat fra Palmehaven. Og så er det Nyberoser, fordi Nyberosen er nemlig stiliserte Trondheimsroser. Så det er det bord, den er bygget op over. Og så følger man hotellets historie fra første stund her og etter hvert, hvor Palmehaven kommer til. Og på det tidspunkt, hvor Britannia virkelig begynder at tage fart som forretning, det er under verdensudstillingen, hvor der bliver pustet liv ind i hele konceptet. Så bliver spejlsalen bygget, og alle i Trondheim har en eller anden gang svingt sig i valsen inde i den vidunderlige spejlsalen. Så har vi også pianobaren her, og Jonathan er jo en morsom historie, som går tilbage til krigens dage. Britannia er også kendt for at have rum, som ligesom kunstnere har givet navn til. Og her ser vi rum 513, som er Håkon Blekens rum. Inde på hjørnet er de kendt for deres kreolske kylling og deres vidunderlige kake. Og Britannia Hall er her symboliseret ved en rigtig gala-opdækning. Og til slut så er der jo Ari Behn og Märtha Louise sit bryllup. I 2008 så blev jeg alvorligt syg, og skjønte desværre etter hvert, at jeg ikke kunne gå tilbage til min gamle jobb i NRK. Og der måtte jeg finde
en måde at livnære mig på. En job, som jeg kunne klare med den sygdom, som jeg måtte leve med. Og der fandt jeg ud af, at jeg kunne reproducere mine papirklip og sælge dem til gave- og interiørsegmenter. Så der har jeg bygget op en egen bedrift, et eget selskab, som reproducerer og sælger reproduktioner af mine små papirklipdesign. Og bliver solgt til hele verden. I mange, mange år så måtte jeg nøjes med at klippe i A4-ark. For der fandtes ikke større ark papir. Men jeg havde altid lyst til at klippe store serigrafiske værk. Så jeg var altid på leting efter store ark papir. Og så var der et år, hvor jeg boede i Tasmania i Australien. Og en dag, der kom jeg forbi en liten butik, hvor jeg så, at der stod papir på rulle. Og der gik jeg ind og mærkede, at det var akkurat den tykkelse på papiret, som jeg ønskede at klippe i. Så jeg købte jo papir derfra i mange år, og det var en tasmansk papirfabrik, som lavede det. Men den gik konkurs for nogle år tilbage, og der var jeg jo skikkelig i knibe, for hvad skulle jeg gøre der? Jeg havde ikke noget papir at klippe i. Så der gik jeg op til Institut for Fiber og Papir på NTNU og klagede min nød. Og de skønte jo, at de måtte hjælpe en desperat papirklipper. Så de var så utrolig snille, at de analyserede papiret og fandt der ud af, hvordan fibrene ligesom fungerede i det papir. Og lette derefter et nogenlunde tilsvarende papir og fandt det. Og var så snille, at de forærede mig en 10.000 meter på rulle. Så oppe på NTNU, så står der den dag i dag en kæmpe diger rulle med papir. Og der går jeg op og henter, når jeg trænger mere papir. Ja, på mange måder så lever vi jo i en tid, hvor det er cool og dig og smart og vise det stygge og vanskelige ved mange ting i livet. Men det er ikke mit svært. Jeg vil derimod vældig mye hellere prøve at få frem det vakre og kærligheden mellem mennesket, kærligheden til livet i det hele taget. Og jeg ved, det lyder banalt, men ikke desto mindre, så er det det, livet handler om, når alt kommer til alt.